God aften, brødre og søstre. Må Herren velsigne jer alle stort. Endnu en dag, hvor vi kan takke vores himmelske Fader for hans uendelige kærlighed og hans uendelige nåde. Endnu en dag, hvor vi kan takke Herren for hans godhed, fordi Guds godhed ingen grænser kender. Endnu en dag, hvor vi kan prise og ære og herliggøre vores Gud, vores himmelske Fader. Endnu en dag, hvor vi kan prise ham, ophøje ham og lære af ham. Af hans hellige ord, af hvad han åbenbarer igennem Helligånden. Hvornår end vores søster Maria Louisa underviser os, priset af Herren. Endnu en dag, hvor vi kan prise vores Gud, så lad os bede. Velsignede Gud, gode Fader, himmelske Fader, gode Gud, vidunderlige Herre, herlighedens Gud, priset, velsignet, ophøjet, herliggjort, æret er du. Ære være vores Gud og himmelske Fader, for hans godhed, for hans tilstedeværelse, for hans manifestation, som er herlig, for hans vidunderlige manifestation. Sikke en velsignelse, sikke et privilegie, at vi er i en levende Guds nærvær, at vide, at vi er i den mægtiges nærvær, at vi er i denne Guds nærvær, som er vores alt, vores hyrde, vores ven, vores sandhed. Han er vejen. Han er den vej, der fører til frelse og evigt liv. At vide, at vi er i Bibelens Guds nærvær, Abrahams, Isaks og Jakobs Gud, og at vide, at vi er i den Guds nærvær, som sendte vor Herre Jesus Kristus som bud for vores synder. Og da han steg op fra de døde, efterlod han os ikke forældreløse, men han sendte Helligånden, så vi kunne vide, at Helligånden er iblandt os, og at han bevæger sig i sin kirkes midte, at han manifesterer sig igennem drømme, syner og profeti, så vi kan vide, at vi er i den herlige vidunderlige Guds nærvær, denne kirkes Gud, hvor Helligånden er med os alle sammen. Vi vil ære dig, vi vil prise dig, og vi vil herliggøre dig, som et tegn på taknemmelighed for alt, hvad vi har modtaget fra dig. Tak, Hellige Herre, himmelske Fader, vi takker dig, herlighedens Gud. Vi takker dig, himmelske Fader. Vi vil synge, vi vil prise, og vi vil ophøje dit hellige navn. For at ære dig, og alt det siger vi og udtrykker vi i vor Herre Jesu Kristi navn. Amen. Brødre og søstre, lad os læse i vores bibler, i Salmernes bog. Salmernes bog, kapitel 100. For at ære, for at velsigne, og for at ophøje og herliggøre vores Gud. Salmernes bog, kapitel 100. Salmernes bog, kapitel 100. Og lad os læse af hele vores hjerte for Gud. Salmernes bog, kapitel 100. Er vi dig alle sammen? Amen. Bryd ud i fryderåb for Herren, hele jorden. Læs vers 2. Til en Herren under glædessang. Træd frem for ham under jubel. Forstå, at Herren er Gud. Han har skabt os, og ham hører vi til. Vi er hans folk, og de får, han vogter. Gå ind ad hans porte med takkesang. Ind i hans forgårde med lovsang. Tak ham, pris hans navn. Hvor smukt er det her løfte, men hvorfor lad os alle læse vers 5? For Herren er god, hans trofasthed varer til evig tid, hans troskab i slægt efter slægt. For Herren er god. Hvem af jer tror på det? Herren vær lovet. Fordi han er god, han er velsignet, han er nådig, han er vidunderlig. Halleluja, velsignet af Herren. I må gerne tage plads, brødre og søstre. Sikke en stor glæde at kunne nyde dette herlige øjeblik i aften. Hvor dejligt at være her med en stemme for at ophøje Herren, for at herliggøre ham, for at give ham, hvad han fortjener. Al pris, al hæder og al ophøjelse. Et stort bifald for vores Gud, fordi han er æresgæsten. Et stort bifald for herlighedens konge, fordi han fortjener det. Ikke sandt? Al hæder. Han fortjener al æren. Han fortjener al pris. Og derfor vil vi synge for ham med glæde, for at fortsætte fremad. Hymne nummer 188.
Hymne nummer 188. Jesús es mi Rey soberano, mi gozo es cantar su loor. Es Rey y me ve cual hermano, es Rey y me imparte su amor. Dejando su trono de gloria, me vino a sacar de la escoria. Y yo soy feliz, y yo soy feliz por él. Jesús es mi amigo anhelado, y en su brazo en luz siempre va. Paciente y humilde a mi lado, ayuda y socorro me da. Por eso constante lo sigo, porque Él es mi Rey y mi amigo. Y yo soy feliz, y yo soy feliz por él. Señor, que pudiera yo darte por tanta bondad para mí. Me basta servirte y amarte, es todo entregarme yo a ti. Entonces acepta mi vida, que a ti solo queda rendida. Pues yo soy feliz, pues yo soy feliz por ti. Og som der står i vers 3, så megen er Guds kærlighed til os. Gud vær lovet. Det er en velsignelse at vide, at vi er i et sted, hvor hans manifestation er ægte, hvor han taler til os, hvor han manifesterer sig på sådan en smuk måde og giver os fred, glæde og lykke. Herren vær lovet. Og det var, hvad der skete for en person, inden de kom til kirken. De legede ved en svømmepøl. Han gled og brækkede sin rygsøjle, og han blev lam. Og i den tilstand kender hans bedstemor til kirken, og Herren gav hende et løfte, fordi hun havde mistet sit barnebarn. Han havde mistet al bevægelse fra halsen og ned efter. Alle hans lemmer var fuldstændig lammet, og da hans bedstemor kom til kirken, talte Herren til hende og sagde, at det væsen, som hun led så meget for, at han ville manifestere sig i ham, på en uforlignelig måde, så hun ventede på Guds løfte, ligesom vi venter på hans løfter. Og han blev kontaktet af et af de bedste sygehuse i den by, hvor de boede. Og ved hjælp af kunstig intelligens foreslog de en undersøgelse eller en slags behandling, som var specialiseret, så han kunne blive helbredt, og han accepterede og underskrev dokumenterne, og i dag har han genvundet førligheden i sin krop. Herren vær lovet, fordi Gud er almægtig. Hvad kunne vi give ham for al den godhed? Jamen vores lovprisning, vores tak, vores tilbedelse og vores ophøjelse. Lad os rejse os for at gøre lige præcis det. Vi vil synge korsang nummer 103, korsang nummer 103, men vi vil synge for Herren med glæde, præcis som han fortjener det, af hele vores hjerte. Så lad os synge for vores Gud. Lad os træde frem for ham med glæde og ophøje og herliggøre ham. Korsang nummer 103, korsang nummer 103. No lo hay,
Må al hæder og al ære altid være til vores himmelske Fader. Og her til aften er den største velsignelse, som Gud kunne give til kirken i Homestedt, vores søster Maria Luisa Pirakive med os. God aften, brødre og søstre. Må Gud velsigne jer. I må gerne tage plads. I dag vil vi ære vores Gud med dette bibelstudie. Og i dag vil vi læse Salmernes bog, kapitel 75. Og når vi er færdige med at læse Salmernes bog, kapitel 75, vil vi begynde med de spørgsmål, som I har forberedt. Fordi alt er til opbyggelse af vores åndelige liv, og til at ære vores Gud, til at herliggøre ham. Og hvis I har forberedt jeres hjerte med tillid, med kærlighed og med ærefrygt for Gud, så vil Herren glæde sig endnu mere over os her til aften. Salmernes bog, kapitel 75. Herrens ord siger: Vi takker dig, Gud. Vi takker dig. Som jeg har lært brødrene og søstrene, at hvad salmernes bog handler om, hvem taler i salmerne? Vor Herre Jesus Kristus. Vi, kirken, taler også i salmernes bog. Herrens folk, vor Herre Jesu Kristi kirke, resten, de taler også her. Og når der står, vi takker dig Gud, vi takker dig. Vi påkalder dit navn og fortæller om dine under. Så refererer det til vor Herre Jesu Kristi kirke, og hvad er vor Herre Jesu Kristi kirke, og siden hvornår? Det er mere end 2000 år siden hans kirke begyndte med vor Herre Jesu Kristi apostle. Og den rest, som Gud der havde efterladt. Gud havde forberedt en rest af et frelse, og den rest manifesterede sig med Jesus Kristus, da Herren Jesus blev født, med alle de forskellige folk, som tog del dengang med apostlene og mange andre personer. De var en del af den rest, som kom fra førhen. Og med de folk danner vor Herre Jesus Kristus sin kirke. Og fra for over 2000 år siden til nu, har Herren dannet sin kirke langsomt. Så kirken eller resten er den, der taler her. Så med andre ord os. Her kendte Gud allerede til vores eksistens, og han vidste allerede, at vi ville dukke op på det tidspunkt, og han skriver her, som om det er os, der siger det til Herren. Vi takker dig, Gud, vi takker dig. Vi påkalder dit navn og fortæller om dine under. På det tidspunkt, jeg fastsætter, fælder jeg retfærdigdom. Her taler vor Herre Jesus Kristus. Når jorden og alle dens beboere ryster, holder jeg den søjler på plads. Hvem siger det? Vores Gud eller Herren Jesus Kristus? Jeg siger til de overmodige, vær ikke overmodige, og til de ugudelige, løft ikke hornet. Hvem er de overmodige? Folk, som vi taler til om Gud, og de forstår ikke, eller begriber ikke, eller accepterer ikke, de bliver vrede, og de er vores fjender. Det er de overmodige. Og hvem er de ugudelige? De, som ikke anerkender Gud, og som spotter Guds navn og siger, at Guds ting er løgne. At Gud ikke eksisterer. Så bliver de ugudelige. Og her i vers 6 står der, løft ikke jeres horn mod himlen. Det er en formaning, som Herren giver til os. Løft ikke jeres horn mod himlen, tal ikke frækt med knejsende nakke. Han siger det til hvem? Til de ugudelige, til de overmodige, til de, som tror, at de er meget vise og meget vidende, og som taler og siger, at de ved så meget, og at Gud ikke eksisterer. Så der er teorier og filosofier. Der er alle de her ting, som mennesker har opfundet. Og iblandt alle de ting har vi videnskab, vi har teknologi. Der er nogen, som fornægter Gud. Så Herren siger,
Tal ikke frækt med knejsende nakke, løft ikke jeres horn mod himlen, vær ikke overmodig, fordi en dag vil I blive ydmyget. Gud vil vise en dag, at han lever, at han har eksisteret. Så det er, hvad vi finder her i Salmernes bog. I vers 7 står der: Ingen fra øst eller vest, og ingen fra ørkenen kan ophøje nogen. For det er Gud, der er dommer. Den ene ydmyger han, den anden ophøjer han. Det vil sige, at vores Gud er den eneste, som har magt, autoritet til at dømme eller fordømme eller velsigne. Det er derfor, han siger, at den ene ydmyger han, den ugudelige eller den overmodige ydmyger han, og den ydmyge og den beskedne ophøjer han. Gud gør, hvad han vil, velsignet af Herren. I vers 9 står der: For Herren har et bæger i hånden, i Guds hånd, med brusende, velblandet vin, og han skænker af den. Bibelen nævner altid, at Herren har haft så meget barmhjertighed med alle mennesker, med menneskeheden. Han har lært dem sin vej, han har givet dem tid og talt til dem på den ene eller den anden måde. Men Herren sagde også til folket, at hans vrede var som et bæger, der var ved at blive fyldt. Så han sammenligner den vrede, sin tålmodighed og Herrens vrede, han sammenligner det med et bæger, som er ved at flyde over med vin. Og eftersom vin fermenterer, fylder det bægeret mere, fordi det danner kulsyre eller bobler. Så det bæger bliver fyldt, og væsken flyder over. Så Herren siger, at det er på den måde, jeg er lige nu. Mit bæger flyder over. Fordi det her folk, menneskeheden, ikke ønsker at lytte til min måde. Og Herren manifesterer sig på den ene eller den anden måde. Han straffer, han velsigner, og ingen er klar over det. Ingen anerkender det. Så det er derfor, han siger her, at vinen er brusende, det vil sige, at den er fermenteret, og at han har et bæger i hånden. Det er fyldt, og han vil skænke af den, og der står, selv bærmen drikker alle jordens ugudelige. Det vil sige, at med andre ord, når Herrens vrede når et punkt, hvor Herren ikke længere vil tolerere, så vil han sende sin magt, og med sin magt vil han straffe menneskeheden. Han vil straffe folk, og det er, hvad han gør. Fordi de er stædige og tåbelige, fordi de er ugudelige, vantro. Alt det sker. Så Herren skriver det her, så vi kan læse det, så vi kan lære, hvad der er godt, hvad der er dårligt, og vælge den rette vej. Og at være fri til at træffe vores beslutning, og vi accepterer Herren, eller vi vender bort. Eller vi søger, hvad der er godt, eller vi søger, hvad der er dårligt. Det er, hvad Gud præsenterer for os, det her valg. Fordi han ønsker ikke at tvinge os, han ønsker, at vi med vores hjerter træffer den beslutning om at elske ham og ønsker at behage ham. Det er, hvad han ønsker. Og i vers nummer 10, for evigt vil jeg fortælle og synge om Jakobs Gud. Herren selv ville fortælle og prædike om Gud. Der står, alle de uretfærdiges horn hugger jeg af, men de retfærdiges horn skal løfte sig. Herren være lovet. Velsignelserne. De store velsignelser, som kommer til de retfærdige. Vi takker Gud, fordi han ønsker, at vi alle er retfærdige, og at vi alle er hans børn. Guds børn. Og at Guds børn ikke begår synd. Det er, hvad der står i 1. Johannes brev. Når man læser i Bibelen, hver dag går jeg ud fra, dedikerer I mindst 5 minutter til at læse i Bibelen og bede. Så læs i 1. Johannes brev, og der vil I se, hvem Guds børn er, og hvad der gør en til et barn af Gud. Så analyser dig selv, gransk dig selv og sig, er jeg et barn af Gud? Ifølge 1. Johannes brev, jeg vil se efter, fordi jeg ved ikke, om jeg er et Guds barn, eller om jeg stadig mangler, men jeg ønsker at blive et. Så vi er oprigtige og ærlige over for os selv, og vi gør en indsats. Lad os elske Gud af hele vores hjerte.
Lad os elske vores Gud, og han vil hjælpe os med at fjerne den syndige del af vores kød, de svagheder i kødet, som får os til at synde og krænke Gud. Det er de svagheder, som er i vores kød. Men når vi elsker Gud, og vi beder til ham og siger til Herren, hjælp mig med at ændre mig, for jeg kan ikke gøre det alene, så fjerner han det. Han fjerner den tendens. Han fjerner den svaghed. Så på den måde vil dine bønner blive hørt. Fordi når du beder, ønsker du, at Gud lytter til dig. Så for at Gud skal lytte til dig, er du nødt til at gøre din del og gøre en indsats. Fortsæt fremad og kæmp for det, så Gud lytter til dig. Og prøv at ændre dig. Og når du ikke så sige, Herre, hjælp mig. Fordi jeg prøver, men jeg kan ikke, men du vil hjælpe mig. Så det er på den måde, mine kære brødre og søstre. Og nu begynder vi med spørgsmålene her til aften. God aften, søster Maria Luisa. Og til alle brødrene og søstrene, må Gud velsigne jer. Søster, jeg har et spørgsmål i Bibelen, men inden da vil jeg gerne sige til dig, at det er en ære at være i dit nærvær, og at vi ikke har ord af taknemmelighed nok til vor Herre for dette privilegie. Mit spørgsmål er i 1. Mosebog, kapitel 6, vers 4. Ja, søster, du må gerne læse. Dengang Guds sønnerne gik ind til menneskedøtrene og fik børn med dem, men også sidenhen var der kæmper på jorden. Det er heltene, navnkundige mænd fra ældgamle dage. Mit spørgsmål er, søster Maria Luisa, hvorfor tillod Gud, at hans børn blandede sig med verden, med mennesker af verden, og at de blev navnkundige mænd, velvidende at de var blandede? Det er Guds vilje. Og det er som hvad vi læste, når der står, at Herren ophøjer en og ydmyger den anden. Så Herren så, at hans børn blandede sig med resten af folket, som var blevet afgudstyrkere og hedninge. Og hans børn fejrede bryllupper med kvinder med de her kvinder, og alligevel ønskede Gud, at kæmper blev født. Så der kan vi ikke tænke og sige, at det var på grund af det ene eller det andet, men kun hvad Gud ønsker, hvad han gør. Herren gør altid, som han vil, og hvis han ønsker at forklare det for os, og undervise og sige det, så gør han det. Og hvis han ønsker at holde det for sig selv, så gør han det. Og siger, stil ikke spørgsmål, men fortsæt fremad. Præcis som han sagde til apostlene. Da apostlene sagde, Herre, hvorfor ja til det ene og nej til det andet? Den her disciple, hvad vil du gøre med ham? Fordi han er foretrukken, og den anden ikke er. Så når han er i himmeriget, hvor vil han være? På den højre eller den venstre side? Og han sagde, spørg ikke, jeg gør, hvad jeg vil. Hvis jeg ønsker, at han aldrig dør, hvem skal så sige nej? I bør ikke tænke på de ting, lad være med at spørge, men fortsæt fremad, og gør, hvad I må gøre. Så i den her sag, ønskede Herren ikke at forklare, hvorfor Guds børn, Guds sønnerne, gik ind til menneskedøtrene. Det vil sige, at de blandede sig med afgudstyrkelse og synd, og der stod, at der var kæmper, som blev født. Men senere hen ser vi, at foruden kæmper var der små mennesker, og vi spørger om dem, hvor kom de fra? Og alt det kommer fra den forbandelse og straf, som Gud gav til menneskeheden og hver enkelt generation. Hver enkelt generation modtog en forbandelse eller straf, og til den dag i dag er vi dækket af alle de forbandelser. Og derfor, når vi kender Gud, og vi beder og siger, Herre, hjælp os at overvinde alle de øjeblikke og situationer, som vi har arvet fra vores forfædre. Men du vil give os glæde, du vil hjælpe os, og du vil gøre alting bedre. Og det er ved, hvor Herre Jesus Kristus kom for. Han kom for at berolige lidelsen i menneskeheden, som har været dækket af alle de forbandelser fra folk i oldtiden.
og hvad Gud havde sagt, at han ville give som straf, som stadig gælder i dag. Og vi må også have tillid til Guds barmhjertighed. Lad os være vise, lad os være intelligente, og altid med visdom tale til Herren og bede til ham med megen kundskab, og Herren vil være tæt på hver enkelt af os. Godt, ja søster, fortsæt. God aften, brødre og søstre. Må Gud velsigne jer. Søster, mit spørgsmål er i Lukas evangeliet kapitel 4, vers 32. Ja, søster. Og der står, og de blev slået af forundring over hans lære, for der var myndighed bag hans ord. De her vers fortæller os, at Herren var i synagogen, og at der var en mand med en uren dæmonisk ånd. Og Herren uddrev den. Og i vers 36 står der, alle blev forfærdet, og de sagde til hinanden, hvad er dog det for et ord? Han befaler jo med myndighed og kraft over de urene ånder, og de farer ud. Og vi kan fortsætte til Matteus evangeliet kapitel 10, vers 1, hvor der står, Jesus kaldte sine 12 disciple til sig og gav dem magt over urene ånder, så de kunne uddrive dem og helbrede al sygdom og lidelse. Søster, mit spørgsmål drejer sig om myndighed. Det er nødvendigt, at vi alle opnår den slags myndighed for, at vi kan uddrive urene ånder. Hvordan kan vi opnå myndighed? Eller går denne myndighed hånd i hånd med, hvad der står i Efeserbrevet 4:11? Godt. Ja. I Efeserbrevet kapitel 4, vers 11, hvor der står, at Herren i kirken gav nogle til at være profeter, apostle, lærere, hyrder. Og for at være hyrder, hvad har vi der brug for? For at være lærer, hvad har vi der brug for? For at være apostle, hvad har vi der brug for? At have myndighed, hvad har vi der brug for? Hvad har vi brug for? Hvad er det første, vi har brug for at have myndighed? Så Gud giver os myndighed over onde ånder. Så Gud ønsker hengivenhed. En ændring i livet. En ændring i livet. Vi er nødt til at ændre vores liv, vores vaner, vores dårlige vaner, vrede, diskussioner, hissighed, uoverensstemmelser, kiv, nag. I familier for eksempel, i ægteskaber, bliver åndelig liv ødelagt. Et hjem, som består af en mand, en kvinde og børn. Så den ene har et dårligt temperament, og den anden ligeledes. Den ene er utålmodig. Den anden er også utålmodig. En er irritabel, og den anden er hånlig og hævngærig. Så i den husstand alene finder vi krig. Vi finder krig i den husstand. Så han søger Gud, hun søger nådegaverne, hun søger myndighed, for at kunne uddrive onde ånder. Han eller hun, vi taler om husstanden, de søger nådegaverne, og de siger, jeg ønsker, at Herren gør mig til evangelist, eller profet, eller en lærer, jeg ønsker det. Så han ønsker det. Og hun er altid vred, og styret af skænderier og misforståelser. Manglen på visdom og utålmodighed, manglen på tolerance og påpasselighed. Så det hindrer ham i at modtage de gaver fra Gud, eller omvendt. Hun ønsker at modtage, hun gør en indsats for at opnå nådegaverne og at tjene Herren. Og han er den, som modsætter sig hende indirekte med sine svagheder, fordi han ikke ved, hvordan han skal håndtere dem. Og vi taler om de 2 personer, som kommer i kirken, fordi vi vil ikke sige, at hun kommer, og han er ikke fra kirken. Nej, vi taler om den husstand, hvor alle kommer i kirken. De kender alle Bibelen, de kender alle Herrens vej, så de er nødt til at arbejde. Den husstand er nødt til at arbejde meget, fordi der er uoverensstemmelse mellem gemytterne. Måden at tænke på. Den ene person er påpasselig, den anden er ikke, den anden har visdom, den anden har ikke, den ene har tålmodighed, den anden har ikke.
den ene tolererer mere end den anden. Så deres åndelige liv står på spil. Så hun kæmper for det. Og hun siger, Gud sagde til mig, at han ville give nådegaverne, at jeg vil bede over folk med hekseri og forbandelser, at Gud vil udfri, og jeg vil forkaste dæmoner. Og Gud vil give mig den opbakning og den myndighed, men hvornår vil det være? Så vi er i kirken, i menigheden, Herren taler til mig. Han taler til mig i profeti og giver mig smukke løfter, og jeg er glad med, når jeg kommer hjem. Så snart jeg kommer hjem, så støder jeg ind i, hvad der er der, som er alt det negative. Så jeg mister kontrol, og jeg bliver også styret af situationen, af hvad der sker, med min ægtefælle, med mine børn, med et familiemedlem, som er der. Så det er, hvad der sker, brødre og søstre. Vi er nødt til at bede til Gud, om at være intelligente, og at Gud giver os den evne til at modstå og oppebære, så vi i den husstand er i stand til at korrigere den anden og sige, lad være med at opføre dig på den måde, fordi på den her måde vil vi aldrig nå til enighed, og vi ender med at blive skilt, inden vi modtager alle de nådegaver, som Gud har lovet os i kirken. Så hav tålmodighed. Vær hensynsfulde. Vis hensyn. Og tolerere. Gå med på bestemte ting. Vær vise. Lad være med at opføre på den måde. Lad være med at være styret af vrede, og lad være med at bruge upassende ord. Vi er ikke længere på det niveau, hvor vi taler med upassende ord, og vi fornærmer. Så vi, de troende, vores åndelige liv, spiller en rolle i vores ægteskab derhjemme. Det er, hvor det spiller en rolle. Det er ikke på arbejde, med jeres kolleger, med jeres skolekammerater, eller en virksomhed, hvor end du er. Det er ikke der, vores åndelige liv bliver skadet, men det er i hjemmet. Hvordan lever du? Hvordan opfører du dig? Hvad er du blevet profeteret? At du vil have myndighed, at Gud vil give dig myndighed, og at han vil give dig den vidunderlige nådegave at uddrive dæmoner. Og du siger, men hvornår? Jeg går i kirken, og jeg beder, men jeg ser ingen resultater. Men har du analyseret, hvordan du lever derhjemme? I din bolig, i dit hjem? Hvordan du lever med dine kære, med dine venner? Hvordan er dit hjerte? Hvad er der i dit hjerte? Er der vrede, nag, misundelse? Hvad er der? Der må være noget. Så længe det eksisterer, så kan Herren ikke give dig den myndighed imod dæmonerne. Fordi når du kommer i kirken, er du ikke god, fordi derhjemme med din familie, kan du ikke leve dit liv, som det bør være. Fordi uheldigvis hjælper din familie dig ikke, men du ved heller ikke, hvordan du skal lære dem det. Så du beder over nogen, som har ånder, og du siger, ånd, forlad den her krop, jeg befaler dig at forlade den her krop. Så vil den ånd helt sikkert tale til dig og sige, og hvem er du? Hvad gjorde du i går? Hvad gjorde du her til morgen derhjemme over for dine børn? Hvad sagde du til dem? Fornærmede du dem ikke? Sagde du ikke det og det på den måde? Så den onde ånd, dæmonen, de kender vores liv. Fordi djævlen også har den magt at vide, hvad vi gør. Fordi djævlen siger, at han vandrer frem og tilbage. Han prøver at se, hvem han kan prøve, og hvem vil gå i fælden. Djævlen er klar til at anklage os over for Herren. Så dæmoner smider en persons synd i ansigtet på dem. Jeg har set det, og jeg har hørt om det i kirken og i menighederne. Jeg har set det. Og det er derfor, jeg underviser i det. Fordi jeg har set det. Jeg har set det med mine egne øjne. Mange folk, der uddriver nogens dæmon, og den person, som har ånden, de bliver aggressive, fordi dæmonen giver den magt. Så de ender med at gøre skade på den person og taler til dem om deres synd. Så de eksempler af dem, jeg har set på min rejse med Herren, her i Apostlenes Gerninger, apostlen og de forskellige apostler taler om en mand,
som også ønskede at uddrive dæmoner i andre, fordi han så, apostlene gjorde mirakler og uddrev dæmoner og fjernede hekseri, og han sagde, jeg vil gøre det samme. Så han tog hen for at uddrive en dæmon fra en person, og den person blev voldelig, og han slog dem og greb fat i dem og ødelagde deres tøj, og der står, at de løb derfra nøgne, og den person, der lagde hænder og uddrev ånder, endte med at tage derfra nøgen, fordi personen fyldt med ånder blev så stærk og slog ham. Han slog den person, og ved en anden anledning sagde den person, som havde dæmonerne, jeg kender Jesus, og jeg ved, hvem Paulus er, men hvem er du? Så på en gang sagde han, du er en person som synder. Du vandrer ikke retskaffen foran Gud, så hvorfor giver du mig ordre om at forlade den her person, hvis du lever på en endnu værre måde, end den måde vi lever på her? Så det finder vi også i apostlenes gerninger, fordi alt det her er skrevet, så vi kan lære om, hvad doktrinen er. Hvordan håndterer vi dæmoner og ånder? Og hvordan skal vi håndtere nådegaverne? Fordi alting bliver håndteret på en bestemt måde, og vi er nødt til at lære det for at håndtere Guds ting, de åndelige ting. Og for at kunne have Guds ting, er vi nødt til at leve et liv uden synd. Uden synd. Så folk bliver overmodige, og de siger, nej, jeg tog i kirken, og jeg blev ikke fuld igen. Jeg var ikke utro. Jeg begik ikke utugt. Jeg stjal ikke for nogen, og jeg slog ikke nogen ihjel. Så jeg vandrer retskaffent. Men de gransker ikke sig selv, og ser, at de i deres hjerte kunne have vrede og hissighed, begærlighed og grådighed. De har de ting, de detaljer, og han lader det udstråle iblandt de, der er omkring ham. Det kan være hans familie, eller han kommer her i kirken, og han begynder at føle misundelse over for nogen, eller han begynder at beklage sig og sladre om nogen, eller at sige noget om nogen. Så hvad er det? Hvad hedder det? At have syndige svagheder i vores hjerte. Det er, hvad der gør, at Gud ikke giver os de magter eller myndigheder, for at vi kan uddrive dæmoner, at have nådegaven at kunne uddrive dæmoner eller fjerne hekseri. Så lad os lære, at vi er nødt til at vandre retskaffent. Så hvis du betragter dig selv som at have en svaghed, og du ikke kan gøre det på egen hånd, så bed Gud om at hjælpe dig, så du kan ændre dig, men med Guds hjælp. Og at du anerkender over for Gud, at du har den svaghed, og sige, Herre, jeg anerkender det. Jeg anerkender, at jeg er en uhøflig person, og jeg kan godt lide at fornærme folk. Hjælp mig med at fjerne det. Fjern den dæmon. Hjælp mig, fordi jeg ønsker at behage dig. Og jeg ønsker, at du giver mig nådegaverne, og jeg ønsker, at du giver mig de vidunderlige nådegaver, som står beskrevet i Bibelen. Og det er, hvad jeg ønsker, Gud. Så det er måden til den søster, som stiller det her spørgsmål om myndighed. Herren Jesus Kristus, da han udpegede sine 12 apostle, gjorde han dem fuldkomne og fjernede mange ting fra dem. Men ikke desto mindre var der stadigvæk små ting, som var nødt til at blive ændret. Men Herren underviste dem og korrigerede dem, og Herren fjernede det, og derfor gav han dem den magt og den myndighed og de nådegaver. Og han gav dem den myndighed og sagde, drag ud, helbred de syge, gør det og det. Og de drog ud, og Herren gjorde miraklet. Og selvfølgelig fordi Herren Jesus Kristus var der og gav dem budet. Og takket være Gud, så troede de, og fordi de troede og accepterede, så blev de uskyldige børn, som gjorde Guds vilje. Og derfor handlede Gud med dem ved at gøre de mirakler. Men Herre gør også det med os i dag. Han gør det med os. Men vi er nødt til at ændre os, så lad os ændre os. Lad os læse 1. Johannes brev, og der vil vi lære om, hvordan vores liv og adfærd bør være. Godt, så lad os fortsætte jer, brødre. Brødre og søstre, god aften, må Herren velsigne jer alle. Søster, god aften. Jeg vil gerne hilse dig med respekt, og jeg vil gerne hilse dig med beundring. Mit spørgsmål er i Ordsprogenes bog, kapitel 24, i vers 13 og 14. Ordsprogenes bog 24, ikke? Jo.
Ja, brødre. Der står i vers 13. Spis honning, min søn, for det er godt. Flydende honning er sød på din gane. Vers 14 siger, sådan er kundskab. Sådan er visdom for dit liv. Når du har opnået den, har du en fremtid, og dit håb slukkes ikke. Mit spørgsmål, søster, er, hvordan kan vi bevare den fryd? Hvordan kan vi bevare den sødme, som er evangeliet? Hvordan kan vi bevare den fryd iblandt trængsler eller i svære tider? Fordi når vi går igennem svære tider i livet, så er det som at sluge en bitter pille, og det gør vores hjerte bittert, fordi vi føler os dårlige over for Gud, fordi vi har svigtet ham. Så hvordan kan vi fortsætte med at finde den kundskab og visdom til at kunne opnå de løfter, han har givet os, men især at have den kundskab til at forstå og fatte hans bud, så vores håb ikke slukkes. At gøre det. Vi ønsker at have kundskab, vi ønsker at have visdom. Vi ønsker at nyde godt af Gud, af hans vej, af hans ord, og at nyde godt af hans velsignelser, at nyde godt af nådegaverne. Det er det, vi ønsker. At have kundskab, visdom og forståelse. Lad os også gøre en indsats for at læse Bibelen meget. Vi er nødt til at læse Bibelen om og om igen. Men når vi læser Bibelen, så lad os sætte os et mål for os selv om at lære og om at ændre, om at gøre, hvad den lærer os. Om at behage Gud. At behage Gud. Om at praktisere det er meget vigtigt. Fordi det handler ikke om kun at læse og læse, men også om at gøre det. Om at adlyde. Om at tro på Gud. Og at opfylde og gøre alt. Hvis vi sætter os det mål hver eneste dag, så vil vi have fremgang i vores åndelige liv, og hver eneste dag vil vi blive bedre. Vi vil ikke stagnere. Fordi så stagnerer vores åndelige liv, fordi vi bliver påvirket af dovenskab, af mismod, fordi Gud har talt til mig, men han har ikke opfyldt noget. Jeg ser intet opfyldt, jeg gør en indsats, men nej, det er så svært. Men når det er sagt, så anerkender vi ikke, hvordan vi lever. Jeg anerkender ikke, at jeg er meget opbragt, at jeg har temperament, at jeg fornærmer, at jeg misunder, at jeg gør skade på nogen, at jeg ønsker det dårligt for andre. Jeg er hårdmodig, jeg er stædig og oprørsk. Det er noget, som jeg ikke anerkender. Så jeg kan ikke gøre en indsats og bede til Gud om at give mig kundskab og visdom, hvis jeg først ikke ændrer mig og fjerner det, eller jeg ikke forsøger at ændre min adfærd, min måde at leve på. Så derfor, når vi læser Bibelen, så bør vi sætte os det mål, som jeg sagde, og sige, godt, jeg vil læse her og se, hvad finder jeg? Hvad finder jeg i den her persons liv, eller den her konges liv, eller den her profet, eller den her familie? Hvad finder jeg? Jeg vil læse om, hvad der sker for den her familie. Hvad gjorde de dårligt? Hvad gjorde de godt? Hvorfor velsignede Gud dem? Hvorfor straffede Gud? Hvorfor opfyldte han, hvad han lovede? Eller hvorfor fjernede han sine løfter og opfyldte ingenting? Så det er på den måde. Så jeg vil læse og læse, fordi jeg ønsker at lære, og jeg ønsker at vide, hvad jeg bør fjerne, hvad jeg bør forkaste i mit liv for at behage Gud. Jeg holder af at læse. Jeg har altid holdt af at læse salmernes bog og ordsprogenes bog. Fordi ordsprogenes bog er som et universitet for mig. Og jeg læser for at vide og for at sammenligne mig selv. Om jeg gør, hvad der står skrevet her. Er jeg på den måde? Tænker jeg på den måde? Opfører jeg mig på den her måde? Jeg er nødt til at ændre mig. Jeg ønsker at ændre mig. Og jeg vil ikke gøre det her. Jeg vil gøre det her andet. Jeg ønsker at behage Gud. Jeg ønsker at behage Gud, fordi jeg ønsker, at Gud lytter til min bøn, når jeg beder.
Og hvis Herren finder behag i mig, så lytter han til min bøn. Og hvis Gud lytter til vores bønner, så er det et stort fremskridt i vores åndelige liv. Fordi det er der, hvor sejren begynder i vores åndelige liv. Og det er der, Gud begynder at give os den visdom. Han begynder at give os den kundskab lidt efter lidt. Han begynder at give os forståelse lidt efter lidt. Fordi han ser, at jeg gør en indsats. Og jeg læser, fordi jeg ønsker at ændre mig. Jeg ønsker at fjerne det. Jeg ønsker at være på den her måde. Og han vil hjælpe mig. Og hvad jeg ikke kan ændre, vil han hjælpe med at ændre. Indsats. Den indsats, som vi gør, det er, hvad der vil hjælpe os til at ændre os og blive bedre. Så også at sige til Herren, Gud, giv mig kundskab, fordi jeg forstår ikke, jeg læser, men jeg forstår ikke, jeg lytter til prædikenen, men jeg forstår ikke. Jeg ved, Herre, hvad der er i mig, så hjælp mig, Gud, med at forstå, med at begribe, Herre. Fordi hvis du ikke hjælper mig, hvem vil så gøre det? Men gør en indsats, anråb ham og bed til ham, så Gud kan handle i dit liv. Fordi det her er ikke kun en opgave for en enkelt person. Det er ikke kun mig. Det er ikke kun, hvad jeg gør, men med Guds hjælp. Alt, hvad vi gør, er med Guds hjælp. Lad os fortsætte. God aften, søster Maria Luisa. Må Herren fortsat velsigne dig. God aften, brødre og søstre. Mit spørgsmål er i 5. Mosebog, kapitel 29, i vers 15 og vers 64. Ja. 5. Mosebog 28 fra vers 15. Ja. Vers 15 taler om forbandelser og ulydighed. Og der står, men hvis du ikke adlyder Herren din Gud, og omhyggeligt følger alle hans befalinger og love, som jeg giver dig i dag, så skal alle disse forbandelser komme over dig og nå dig. Der står i vers 64, Herren skal sprede jer blandt alle folkene over hele jorden. Og der skal du dyrke andre guder, som hverken du eller dine fædre har kendt, guder af træ og sten. Mit spørgsmål, søster Maria Luisa, er, angående det her vers, nummer 64, hvor det taler om forbandelser og ulydighed. Og det lader til, at afgudstyrkelse også blev en straf. På grund af manglende lydighed over for Herrens bud, så har det her været overleveret som en straf fra slægt til slægt. Inden jeg kom til den her kirke for første gang, tilhørte jeg og praktiserede den konventionelle religion. Men i sin barmhjertighed bragte Herren mig her til sin sande kirke. Men fra det spørgsmål dukker et andet op. Kan vi bruge det her som en god grund over for Herren, til at bede for en af vores kære, som endnu ikke er nået til den sande kundskab om Gud, og de praktiserer de religioner med afgudstyrkelse? Kan vi bede til Herren og bønfalde ham om hans barmhjertighed til at bryde de slægtsforbindelser hos vores kære? Ja. I det gamle testamente, i Mosebøgerne, som fortæller om de bud og love, som Gud gav til Israels folk. Gud dannede et folk, kaldet Israels folk, med Jakob og hans 12 børn. Og Gud sagde, at han ønskede, at det var et unikt og særskilt folk, et helligt og retskaffent og perfekt folk, et folk, som var anderledes fra andre nationer. Og derfor valgte Gud israelitterne. Han valgte dem ikke fordi de fortjente det, men fordi Gud ønskede at vælge den nation. Og Gud gav dem lovene. De love, som vi læser om her i det gamle testamente, i 3. Mosebog og 5. Mosebog, det var dem Gud talte til Moses om, at han skulle lære Israels folk. Og eftersom Gud dengang havde valgt et folk, som var Israel, så talte de andre ikke. Så derfor siger han, at de var nødt til at adlyde, og ved ikke at adlyde,
så ville en af straffene, fordi der var mange straffe, som Gud bebudede over for Israels folk, hvis de var ulydige. Og en af straffene var den her. Han siger, at han ville sprede blandt alle folkene de ulydige, og han ville sprede dem blandt alle folkene over hele jorden, og der skal du dyrke andre guder eller afgudstyrkelse, som hverken du eller dine fædre har kendt, guder af træ og sten. Så det er, hvad der står, træ og sten. Det er guder lavet af træ og sten, og det var en del af straffen. Men den her afgudstyrkelse, hvor længe har den eksisteret? Den opstod i Adam og Evas tid. Efter skabelsen af Adam og Eva begyndte de at befolke jorden, og derfra kom afgudstyrkelsen. Hvem lærte dem afgudstyrkelse? Djævlen, Satan, fordi han blev fjenden. Og Gud forviste ham fra sit åsyn, og lad os huske historien, at djævlen var der for at bedrage Adam og Eva, så de syndede. Så djævlen var den, der lærte om alle de her religioner, overbevisninger, afgudstyrkelse, hekseri, trolddom. Djævlen har været forfatteren til alt det her. Og han har lært menneskeheden om alt det her. Så da Gud lærte Israels folk, sagde han, jeg ønsker, at I er hellige, jeg ønsker, at I er et helligt folk, særskilt fra alle de andre, adlyd mig, fordi ellers han, der ikke adlyder, vil jeg straffe på den her måde. Og det var, hvad der skete. Slægt efter slægt har sin gang, og hundreder, der går flere år. Folk fortsætter med at gøre det samme. Israels folk var særskilt fra resten, men de blev afgudstyrkere. Men Gud huskede ikke på de andre nationer, kun israelitterne. Da andre generationer kom til, efter nogle 1000 år, så er det Gud begynder at sige, at der i fremtiden vil komme en person, som var Herre Jesus Kristus, som kom, for at forvandle alt, for at rense og fjerne. Hvad havde han her gjort? Fordi ingen opfyldte, ingen adlød den plan, som Gud havde for det folk, Israels folk, på grund af deres ulydighed og deres hårdhjertethed, hvor Herre Jesus Kristus kom for at danne et helligt folk, og han ville gøre dem hellige, fordi han ville være med folket hele tiden for at hjælpe hver enkelt person. Så det er, hvad vi bør takke vores Gud for, det privilegie, som vi nyder i dag. At Gud har dækket os med det her løfte ved at danne den kirke sit folk. Så selvom de forbandelser, vi ser i dag mange forskellige religioner, afgudstyrkelse, og mange af os har forladt de overbevisninger. Så nu er vi med Herren, og Herren selv er den, som er med os hele tiden. Noget, som ikke fandt sted i oldtiden med Israels folk. Fordi Helligånden var ikke med Israels folk. Der var profeter, og Helligånden ville komme til profeterne en gang imellem. Men folket bad ikke, og Helligånden kom for at hjælpe. Men i dag har vi det. Vi har det privilegie. Vi kender det her evangelie, Guds ord og smukke løfter, som er blevet opfyldt, som blev fortalt af forfædrene, af profeterne og af Herre Jesus Kristus. Så Herren giver os nådegaverne, Helligånden kommer. Og nu har vi den drivkraft, fordi Helligånden er tæt på os og hjælper os. Han hjælper os med at fjerne den synd og den svaghed i vores kød. Han hjælper os, og han beskytter os fra hvornår fjenden ønsker at gøre skade på os. Hvis fjenden ønsker, at vi er involveret i en ulykke, eller vi bliver berøvet, eller vores liv bliver taget, så er han klar til at beskytte og bevare os. Men vi er også nødt til at gøre os fortjent til Guds barmhjertighed. Vi er nødt til at vinde Herrens nåde, og vi er nødt til at gøre en indsats og kæmpe for at vende os fra synd, så Herren altid er med os. Det er den store fordel, som vi har i dag. Vi lægger ikke længere mærke til forbandelser. Forbandelserne vil fortsætte, og forbandelserne fortsætter lige indtil den dag i dag. Og i dag er der mange, som lider under hekseri og trolddom, og det er, hvad verden er involveret i. Halvdelen af verden gør forbandelser mod den anden halvdel, og djævlen kommer for at gøre det samme med os. Men nu da vi er med Herren, så er Herren med os. Han er klar, og han vil beskytte os, så de onde ting ikke kommer imod os. Det er den fordel, som vi i dag har ved at kende vor Herre Jesu Kristi evangelie.
Han sagde, jeg vil være med hver enkelt. Jeg vil ikke lade jer være alene. Min ånd vil undervise jer, vejlede jer og lede jer. Så tak til Herren. Fordi der er han tæt på os. Vi anråber ham, og han lytter til os der. Men lad os vinde Guds hjerte ved at ændre os. Og hvad du ikke kan ændre, så vil Gud ændre det. Så det er på den måde. Godt, lad os fortsætte. Ja, søster. God aften, søster Maria Luisa. Det er en stor velsignelse at have dig her med os. Jeg vil gerne stille dig et spørgsmål i 3. Mosebog, kapitel 3, vers 17. 3. Mosebog 3, 17. Ja, søster. Det skal være en eviggyldig ordning for jer, slægt efter slægt over alt, hvor I bor. I må aldrig spise fedt eller blod. Jeg forstår ved doktrinen, at vi ikke bør spise kød. Kød? Men jeg vil gerne vide, er det kød eller blod? Blod, ja, blod. Og hvad ellers, søster? Om fedt. Fordi i det her vers står der, I må aldrig spise fedt eller blod. Ja. Så han forbød dem at spise fedt fra dyret og deres blod. Men efter evangeliet kom, hvor Herre Jesu Kristi evangelie, ændrede mange ting sig. Man var i stand til at spise hvilket som helst fedt, man ønskede, fra hvilket som helst dyr, man ønskede. Det gør ingen skade. Og hvad angår blodet, da apostlene prædikede evangeliet, og de blev undervist af Helligånden, som sagde til dem, at de kunne spise hvad som helst. Han sagde, I kan spise alle dyr, men hold jer kun fra at indtage blod. Blod. Det var den eneste begrænsning. Han forbød dem ikke fra at spise fedt, men at afholde sig fra blodet. Det er den eneste begrænsning, som vi stadig har fra vor Herre Jesu Kristi evangelie, og derfor prøver vi ikke at spise blod. Selvfølgelig er der mange steder, i store byer, der ser vi ikke det fænomen, men kun i små byer og landområder, hvor folk ofrer dyr, og de presser blodet ud, og nogle drikker blodet, andre tilbereder det og indtager det. Men når vi opnår den her kundskab om, at vi ikke bør gøre det, så gør vi det ikke. Og hvis nogen har en gård, og de vil ofre et dyr, de presser blodet ud, og de hælder det ud på gulvet. Fordi de kan ikke indtage det, på grund af lydighed over for Gud. Så det er på den måde. Og der er intet fra Moseloven, som Herren har lært os, at vi er nødt til at fortsætte med at praktisere. Nej. Alt hvad der var i Moseloven, som er anderledes fra Guds 10 bud, Moseloven, reglerne, budene, alt som var nødt til at blive gjort af folket, hvordan de levede, alt det blev annulleret. Og nu er vores liv mere åndeligt end materielt. Så nu er vi nødt til at have rene hjerter. Og der står, at vores hjerter bør være rene, vores hænder rene. Og der står, hvem vil være for Guds nærvær? Den, der har et rent hjerte. Og hvad betyder det at have et rent hjerte? Uden plet, uden den mindste synd. Fordi nogle gange siger folk, det er bare en lille synd. Det er bare en lille bitte synd. Men alle de små synder skader vores åndelige liv, fordi de ikke tillader os at have magt og myndighed over djævlen, over sygdomme og over alt det. Og det fjerner det fra os. Så vi er nødt til at ændre os, og derfor er vi nødt til at læse Bibelen og lære. Og I klarer jer meget godt, fordi jeg ser, at I alle sammen læser Bibelen. Lad os fortsætte. God aften, brødre og søstre, må Herren velsigne jer. Søster, jeg beundrer dig for din disciplin og din indsats i alt, hvad der drejer sig om Herren. Må Herren velsigne dig og give dig mange flere år iblandt os, så du kan fortsætte med at dele kundskaben om Gud med os. Byer af velsignelse. Mit spørgsmål er i Romerbrevet, kapitel 12, i vers 1 og 2. Så formaner jeg jer, brødre,
ved Guds barmhjertighed til at bringe jeres legemer som et levende og helligt offer, der er Gud til behag. Det skal være jeres åndelige gudstjeneste. 2. Og tilpas jer ikke denne verden, men lad jer forvandle, ved at sindet fornyes, så I kan skønne, hvad der er Guds vilje. Det gode, det som behager ham, det fuldkomne. Søster, jeg forstår, at det som behager ham og det fuldkomne, betyder at være udadelig. Mit spørgsmål opstår i de her 2 vers. Så mit spørgsmål er, hvordan kan vi være sejrige i denne hellighedstid, som Herren lover os, med det levende ord, som han har til os, velvidende, at vi er i en verden, hvor vi bliver forledt af forfængelighed, og vi virkelig kæmper. Vi kæmper imod mange verdslige ting, og iblandt de ting, ikke at forfalde til fristelse, utroskab, utugt og endda forfængelighed. Hvordan kan jeg opnå helligheden, som Herren lover mig med sit ord? Når du taler om forfængelighed, hvad refererer du til? Jeg refererer til forfængelighed, når vi i vores daglige liv stræber efter at opnå mange materielle ting. For eksempel et hus, et andet eksempel, den nyeste bilmodel eller det smarteste tøj, så forfængelighed, som at have penge til at prøve at købe og være med på alle de nye tendenser, alt det, hvad folk gør. Så jeg vil være moderigtig, og jeg ønsker det, og det er, hvad du kalder forfængelighed. Ja, det er, hvad jeg kalder forfængelighed, og måske også på mange måder kan vi mishage Herren. For eksempel, nu hvor fejring af årets afslutning nærmer sig, med mange anledninger, lader vi os rive med af invitationer og af mange verdslige ting. Og hvad jeg forstår, ifølge hvad jeg har læst, og den kundskab, jeg har om Guds ord, er, at vi ikke bør forfalde til verdens måder, inklusive forfængelighed. Jeg tror, at vi som mennesker er svage, og nogle gange lægger vi større vægt på forfængelige ting, end måske på de åndelige, eller at bruge mere tid på at læse den her rene skrift, som er fyldt med kundskab. Så jeg vil gerne, om du kan forklare for os, hvordan vi kan gøre en indsats, for at vi ikke bliver optaget af og påvirket af de moderne ting, som verden opfinder og skaber, så vi bliver forblændet, og vi ønsker at tage del i og være der, og prøve at se, hvordan det føles. Ej, de gør det. Lad os prøve at se det. Godt. Ja, vores kød er meget let påvirkeligt over for ting, som vi ser. De materielle ting, hvad vi ser. Det forblænder os, og det besnærer os. Det tilfredsstiller os. Og vi ser, at vi er nødt til at tage derhen for at se, hvad de gør, hvordan det føles. Der er mange ting, som Gud tillader mennesker at opleve, at prøve, at tænke, at tage hen og se, så de kan se, at det ikke er noget ekstraordinært. Og der er mennesker, der er modne på den måde, de tænker på, som ikke tillægger det nogen betydning. For andre er invitationer til fester meget vigtige. Fødselsdage. At fødselsdage er meget vigtige. Deres bedstemors fødselsdag, deres mors, deres brors. Vi kan ikke gå glip af det, fordi det er en tradition. Hver enkelt år er vi nødt til at gøre det. Så alt det er ting i livet. Men der står her, tilpas jer ikke denne verden. Men lad jer forvandle, står der. Men lad jer forvandle ved at sindet fornyes. Hvilket vil sige, fornyelsen gjort af Helligånden, Herrens evangelie, ved at sindet fornyes, så I kan skønne, hvad der er Guds vilje. Det gode, det som behager ham, det fuldkomne. Det vil sige, hvad ønsker Gud, at du gør. Så at vi ikke opfører os som børn, fordi husk på, at barnlige ting er ting, som vi ønsker. Børn er meget nysgerrige, og de ønsker at røre ved alting, og de ønsker at se alting, og de ønsker at bygge og skille ad. Og de er så nysgerrige, fordi det er, hvad et barn ønsker. Så vi voksne
bliver mange gange ligesom børn. Og når der er moderne ting, og følelserne kommer på spil, så mange ting, som verden tilbyder for at distrahere, for at underholde, så folk er glade, så folk søger deres egen tilfredsstillelse. Vi voksne bliver som børn, og vi bliver let påvirket, og vi ønsker at være involveret i det. Nå, men jeg gjorde det 1 eller 2 gange, det gør ikke noget. Herren overser det måske. Men hvis det bliver noget vedvarende, en last, til noget, en last eller noget vedvarende, så spilder jeg mit åndelige liv. Jeg støder imod mit åndelige liv, fordi så stagnerer jeg. Fordi jeg ønsker at være involveret i de ting, så glemmer jeg de åndelige ting. Gud bruger mig ikke, som før han gjorde. Gud vil give mig nådegaverne, og nu vil han ikke give dem til mig længere. Han vil ikke længere give mig nådegaverne, fordi jeg er involveret i alle de her ting i verden, alle de her fornøjelser af teknologi og videnskab. Folk siger, se, folk bruger altid tid på deres telefoner, og alle de her ting, som bliver vist på internettet og sociale medier. Og folk har travlt med alt det. De har travlt med alle de her ting. Og der er ikke længere et fællesskab i en familie. Fordi alle er involveret i deres egne ting. Så det er, hvad det her refererer til. At vi ikke bør gøre ting på en overdreven vis, men lad os gøre det med måde. Gud vil ikke forbyde at nyde noget en gang imellem. Noget, som er materielt. Så vores kød kan glædes, eller vores ånd at glædes. Herren vil ikke forbyde det. Det forbyder han ikke. Men vi, hvilken kundskab har jeg? Hvilken forståelse har jeg? Jeg har nyt, jeg har set, og det er bare det. Det når mig ikke her. Der er ting, som ikke er det værd, det er fint, men jeg vil følge Gud. Gud er den, som fylder mit indre, det er det vigtige. Så eftersom Gud er den, som kender os alle. Han ved, hvad der er i hvert enkelt hjerte, hver enkelt tanke, hver enkelt persons svagheder, hver enkelt persons tendenser. Så Gud begynder at arbejde i hver enkelt af os, og vi lader os forarbejde efter vores svagheder, fordi vi er nødt til at kende os selv. Mine svagheder er dem her, og jeg er nødt til at arbejde og bede Gud om at hjælpe mig. Så det her ikke bliver en last, en rutine, en vane, noget monotont. At gøre noget og spilde vores tid, i stedet for at gøre bedre ting, som er at tjene Gud, at modtage Guds ting og modtage fra Herren, er det allersmukkeste, der er for mennesker. Så Gud begynder at fjerne den tendens. Han fjerner den trang. Fordi han ved, at det ikke er godt for os, så han fjerner det. Så det er på den måde. Fordi Herren sagde, den her person ønsker at tjene mig, så jeg vil hjælpe den person. Jeg vil fjerne den trang, så det er på den måde. Men der er folk, som siger, nej, men jeg kan godt lide at gøre det. Så med intelligens siger vi, er det godt, er det dårligt? Indtil hvilket punkt mishager jeg Herren med det her? Så der er nogle ting, der ikke er det værd. Og eftersom vi læser Bibelen, vil vi fortsætte med at lære. Ja, søster. God aften, brødre og søstre. Tak, søster, fordi du er her i aften og besøger os. Mit spørgsmål er i Matteus evangeliet kapitel 8. Matteus evangeliet? Ja, Matteus evangeliet. Ja. I det første vers står der, må jeg læse? Ja, søster. Der står, da Jesus var kommet ned fra bjerget, fulgte store folkeskare ham. Og se, en spedals kom og kastede sig ned for ham og sagde, Herre, hvis du vil, kan du gøre mig ren. Jesus rakte hånden ud, rørte ved ham og sagde, jeg vil, bliv ren. Og straks blev han renset for sin spedalskhed. Søster, når jeg læser det her vers, så husker jeg på, at der i oplevelsernes bog er en sag, der minder om den her, hvor der var en søster i menigheden, som havde en sygdom i sin hoved. Hun havde den her lidelse, og du sagde, vær ikke bekymret, fordi det er hekseri.
Så søsteren, hun havde endda set specialister og besøgt mange steder. Men bogen fortæller, at du har den gave at kunne fjerne hekseri. Og søsteren blev helbredt, præcis som den her spedalske. Og søster, jeg vil gerne takke dig, fordi i alle dine bønner har du bedt for hekseri. Og det her var et løfte fra Herren, at jeg vil stille det her spørgsmål til kirkens opbyggelse. Og søster, hvis du kan uddybe det her emne, for jeg tror, at det her er en generel ledelse. Hvordan kan de, der tjener Herren, hvordan kan vi opnå den magt og den gave, som du har? I hele bibelstudiet har vi talt om kravene. Ja, kravene. Kravene for, at Gud giver os myndighed og magt. Og at give os den evne, og at give os nådegaverne, og bruge os kravene. I kender dem. Vi har talt om det. Og de her krav er, hvad vi bør kæmpe for. Vi bør kæmpe, og vi må kæmpe for at fjerne, hvad vi er i stand til. Med vores personlige menneskelige styrke, for at gøre det, og hvad vi ikke kan gøre, så bed. Fald på knæ og bed til Gud om at forvandle os og rense os og hjælpe os. Fordi vi ønsker at tjene og være store evangelister og prædikanter over hele verden, og at tage til alle de lande for at tale om Gud. At tale om Herren. Jeg er meget glad, fordi der er brødre, som rejser til Kongo. De rejser til, jeg glemmer navne på de andre lande, men det er i Afrika. Og de tog derhen for at overbringe Herrens ord. Og gruppen der, der var født der, de var glade med Herrens ord. Og det fylder en med begejstring og glæde og lykke, velvidende at Gud manifesterer sig, og Herren gør mirakler. Og de tørster og sulter efter Herrens ord. Hvor er det smukt. Så vi er alle nødt til at rense vores hjerte. Herren ønsker rene hjerter til at drage ud og arbejde i hans vingård, Herrens vingård. Vi er nødt til at arbejde der, så vores hjerter er nødt til at være rene. Og vores konstante arbejde er at forberede os. Godt, tak. Er der andre? Ja, søster? Velkommen til kirken i Homestead. Det er en stor glæde for os der er her, at nyde vor Herres udvalgte tilstedeværelse. Mit spørgsmål er i Apostlenes Gerninger, i kapitel 10. I kapitel 10 står der: I Caesarea var der en mand ved navn Cornelius, som var officer i en militærafdeling, der hed Den Italienske. Han var from og gudfrygtig, ligesom hele hans husstand. Han gav folket mange almisser og bad bestandigt til Gud. En dag omkring ved den 9. time så han tydeligt i et syn Guds engel, der kom ind til ham og sagde: Cornelius. Han stirrede på englen og spurgte forfærdet: Hvad er der, Herre? Englen sagde til ham: Dine bønner og dine almisser er steget op til Gud og huskes hos ham. Send nu nogle folk til Joppe efter en mand, der hedder Simon med tilnavnet Peter. Søster, mit spørgsmål er, her er det tydeligt, og jeg kender profeterne, og de her bøger, som jeg læser, især den her, angående den lære, du gav os. I oldtiden talte vor Herre meget tydeligt til de folk, som han ville udvælge, og fortalte dem, hvad de skulle gøre, hvor de skulle tage hen, og hvad de skulle sige til en person, og hvem den person ville være. Så mit spørgsmål er, nyder vi den samme velsignelse, de dengang? Selvfølgelig. Ja, vi nyder dem. Vi nyder dem, og vi nyder endnu større ting end på den tid. Vi nyder store ting i kirken. Der har været folk, som døde
og de blev vakt til live igen. Der har været folk, som har rejst sig fra kørestol, og der har været folk, som har været fængslet, og Herren har bragt dem ud igen. Der har været dokumenter, som Gud giver til en person. Der har været mirakler, som er forunderlige, som helbredelse, eller når en person skal opereres, men de ser, at der ingenting er der. Fordi Gud helbredte den person, efter alting var blevet gjort klar til at gennemføre den operation. Så nu er de helbredt. Der er så mange mirakler. Folk, som er blevet kidnappet, de blev kidnappet. Og Herren lader en engel træde frem for personen fysisk og fører dem ud af junglen på de steder, hvor de efterlader dem. Og fører dem ud og har beskyttet dem. Han har beskyttet folk fra de kidnappers hænder. Alt det er sket. I dette øjeblik erindrer jeg ikke alle de mirakler og store ting og under, som Herren har gjort. Men han har gjort dem nu i vores kirke, i vores menighed, med mange. For eksempel, når der har været sager, hvor nogen drager ud og slår ihjel. I nogle lande drager de ud og slår andre ihjel. Bander, kriminelle bander, som slår folk ihjel. Og en gang var der en broder, som var i militæret. Og der var han, de overfaldt ham. Og de fik alle til at lægge sig på gulvet. Og de gav sig til at skyde dem en efter en. Og når de når til den her broder, som er i kirken, beskyttede Gud ham. Da de gik hen for at skyde ham, fungerede deres våben ikke. Deres våben fungerede ikke. Så Gud frelste ham. Han beskyttede ham. Så med alt det har Gud handlet. Han har gjort store mirakler. Herren har gjort så mange under. På det tidspunkt, ja selvfølgelig. Gud gjorde så mange mirakler, som ikke er nedskrevet. De er ikke nedskrevet, fordi de gik tabt, højst sandsynligt. Alle de skrifter gik tabt på grund af alle krigene og mange brande. Så de gik tabt, men den smule, der er tilbage, det er, hvad vi nyder. Den smule, der er tilbage, Gud har efterladt det bevis, så vi kan sige, det her er, hvad der vil ske, og endnu større ting. Større ting har Herren gjort med os i dag. Meget store mirakler. Den måde Gud taler til en person på i et land, han beskytter dem og bevarer dem. Og den person, som er overladt til sig selv, men Gud sender en engel eller nogen for at hjælpe dem. Og pludselig forsvinder den person som hjælp, og de kan ikke finde dem. Det er de mirakler, som Gud gør. Men vi bør elske vores Gud. Og hvad betyder det at elske Gud? At gøre hans, at fjerne hvad? Vores svagheder. Vores svagheder og de små synder, som vi kalder små synder. De små synder, men det er dem, der gør størst skade. De mindste. Godt. Må Gud hjælpe os. Må Gud hjælpe os, fordi vi ønsker at arbejde for Herren i hans vingård. Ligesom den hymne, hvor der står, jeg ønsker at tjene i vor Herres vingårdsmark. Så nu vil vi rejse os, brødre og søstre, vi vil bede. Vi vil bede. Bed for jeres behov, for jeres ønsker. Bed til Gud. Hver enkelt af jer har et behov eller et ønske. I har en længsel. I ønsker noget, som Gud giver jer. Som I ønsker, at Gud gør i jeres liv. Og til de af jer, som er syge. De, som er syge. Bed. Bed for den sygdom, som lægen har sagt, at du har. Bed til Herren. Og vi vil bede for hekseri, forbandelser, som er onde ånder, som kommer og besætter den enkelte person, og dvæler i personen, og gør dem syge. Hekseri gør kroppen syg. Vi vil bede til Herren om alle de ting. Hver enkelt af jer vil have et forskelligt behov, noget at sige til vores Gud. Han har ører til at lytte til de millioner,
som beder til ham på samme tid. Så vi vil bede. Velsignet almægtige Gud. Fader til vor Herre Jesus Kristus, tak Herre, fordi du sendte vor Herre Jesus Kristus, for at lære os det vidunderlige evangelie, for at bringe os ud af trældom, så han vil beskytte os og bevare os imod døden og imod fjenden, imod synd og mod syndens slaveri. Og du sendte ham, så han kunne lære os glædens vej. Glæde eksisterer, for du er den eneste, som giver glæde. Uden dig er vi ikke i stand til at gøre noget som helst. Uden dig er vi intet. Men vi er kommet til denne vej, på grund af din kærlighed og barmhjertighed. På grund af din tilgivelse og din tålmodighed er vi kommet til denne vej, og vi er privilegerede. Og nu, da vi er på denne vej, Herre, ræk da din mægtige hånd ud. Dæk os alle. Velsign os alle, og hjælp os med at fortsætte fremad. Giv os fornyet styrke hver eneste dag, der går. Giv os overbevisning, vished og standhaftighed, så vi kan være standhaftige og sikre på denne vej, indtil vi når enden. Så vi kan være i stand til, Herre, at forstå og begribe dit ord, og at vi adlyder dig i alt, og at behage dig i alt. Hver eneste gang vi læser Bibelen, giv os da kundskab og visdom til at kunne forstå den, og til at kunne gøre din vilje. Vi giver dig tak, herlighedens Gud, himlens Gud, vores Gud, som dækker hele universet. Og i dette øjeblik, Herre, beder vi dig, Hellige Fader, om vores behov, om vores bønner, for vores hjertes ønsker. Jeg beder dig, Herre, at du rækker din mægtige hånd ud og giver hver enkelt person, hvad de har brug for. Opfyld deres behov, Herre. Fjern, Herre, alle deres kæder og åndelige bånd, som fjenden har bundet mange med. Fjern, Herre, alle sygdomme. Se på sygdommene, som er uhelbredelige. Se på det skrantende helbred i kroppen. Huden, knoglerne, indre organer. Ræk din hånd ud og styrk og helbred. Rens og udfri, Herre. Fjern smerte. Helbred alle forskellige slags sygdomme, eftersom du er vores guddommelige læge. Hellige Fader, i Jesu Kristi herlige navn, Herre, beder vi om, at du lytter til vores bønner, vores anråbelser. Jeg beder dig, Herre, om at du velsigner hver enkelt person, at du øser velsignelser ud, og at du giver vished til hver enkelt hjerte. Giv tillid i hvert enkelt hjerte, så de alle tror dig og stoler på dig, så de søger dig og fortsætter fremad på vejen, så de elsker dig af hele deres hjerte. Hjælp hver enkelt person, Herre. Hjælp os med at fortsætte fremad. Hjælp os med at elske dig af hele vores styrke, velsignede Gud. I Jesu Kristi herlige navn beder jeg dig om alle de ting, Herre. Tak, fordi du har lyttet til os, og tak, Herre, fordi du handler, og fordi du gør miraklerne hver eneste dag. Tak, evige Gud. Hæder og ære og pris er din. Hellige Fader, i Jesu Kristi herlige navn, din elskede søn, beder vi dig. Halleluja. Ære være Faderen, ære være Sønnen, ære være Ånden. Til evig tid. Amen. Priset er Herren. Priset er den almægtige. Priset er Kongen. Almægtig er Herren. Herligt og helligt er dit navn. Korsang nummer 169. Grande es Jehová y muy digno de ser alabado en la ciudad de nuestro Dios, en su monte santo, hermosa provincia, es el gozo de toda la tierra.
Es el monte de Sión, a los lados del norte la ciudad del gran rey. Es el monte de Sión, en los lados del norte la ciudad del gran rey. Grande es Jehová y muy digno de ser alabado en la ciudad de nuestro Dios, en su monte santo, hermosa provincia, es el gozo de toda la tierra. Es el monte de Sión, a los lados del norte la ciudad del gran rey. Es el monte de Sión, a los lados del norte la ciudad del gran rey. Ære være Herren. Gracias le damos a nuestro Vi takker vores Gud. Lad os synge en korsang for at give os hen til Herren og at gå hånd i hånd med Herren. Korsang 90. Toma por favor mi mano, Señor, contigo quiero ir. Con sangre aquí pagaste por mí, te quiero hoy servir. Anhelo poder lo malo vencer y en santidad vivir. Toma por favor mi mano, Señor, contigo quiero ir. Al heder og al ære er til vores Gud. Vi takker Herren. Mange tak, brødre og søstre, må Gud velsigne jer, og må Gud føre jer sikkert hjem. Mange tak, må Gud velsigne jer.